Renovering fylder meget i byggeriet. Det beskæftiger flere end 100.000 personer, og der bruges mere end 100 milliarder kroner om året på det. Derfor er det vigtigt, at vi gør det godt. Blandt de håndværkere, der går og renoverer, der ligger enormt meget viden. Og hver dag tænkes der nye tanker på, hvordan man kan gøre tingene bedre. Både hvordan gamle konstruktioner er, hvordan nye materialer virker, hvordan vi får tingene implementeret og sådan nogle ting. Men der er ingen tvivl om, at der sker en masse nytænkning ude i den praktiske hverdag, som også er med til at forbedre produktiviteten. Derfor har vi spurgt praktikere fra hele landet, om de vil dele deres historier om, hvordan de skaber værdi i hverdagen ved at omsætte gode idéer til praksis på byggepladserne rundt om i landet. I publikationen Visioner i praksis har vi samlet 11 af de bedste historier. Her kan du møde dem, der forstår helheder, men elsker detaljen. Dem, der kan overføre papirets simple idéer og skitser til materialets kompleksitet. Dem, der er udstyret med kloge hænder, kreativitet og stor løsningsparathed på pladsen, redder hele byggeprojekter eller sætter nye standarder for renovering. Dem, der ikke bare vil, men også kan. For det er det, der gør forskellen. Det er først, når visioner møder praksis, at værdien bliver skabt. Bestil publikationen her og få tilsendt et eksemplar kvitterfrit.